Yes, så solen væk igen, så det var ikke meget sol, men det var meget rart, de der 2 minutter solen skinner. Vi skal lige have vasket op her, der ligger noget leverpostej. Lad os vaske den op, den fylder helt vildt den der. Lad os lige vaske det op. Så. Jeg skal tilbage til det der, hvor jeg ikke spiser så meget mad. Jeg laver bare mad hver tredje dag, og så spiser jeg ikke så meget mad 2 dage. Og så bare spiser en sådan nogenlunde normal portion. Bare mad hver tredje dag, så det virker i hvert fald for mig der. Så lad os prøve at gøre det igen nogle måneder, så det kan være, at min vægt falder igen. Ja. Og så minus slik og tips. Jeg når ikke under 90 kilo til sommer, jeg når måske 195. Jeg er nået ned på 95,3. Så det vil jeg komme længere ned end det er til sommer. Så må jeg så bruge resten af året til at så jeg kom ned under 90 kilo. Nogen, det gør jeg ikke. Hvis jeg går og spiser slik og så slik og chips, så spiser jeg meget. Så kommer min vægtkant så ikke ned. Og heller ikke druk og struktur og så. Jeg skal den af til sidst, fordi den bliver helt klistret ind i det der madolie. Man kan ikke rigtig vaske. Lad os lige vaske det ud af først. Man kan ikke rigtig vaske noget olie af. Det skal nærmest koge. Og vaskemaskinen er 5 grader eller så. Man kan ikke rigtig vaske noget madolie. Det bliver noget med at være fedtet. Sådan et fedtet grunde der med olie, hvis du vasker sådan noget tallerkener op og glas efter, så glasene bliver også helt fedtet. Så ja, det er mange måder, altså de der mange måneder, man går og ikke spiser så meget, det kan man altså ødelægge på bare få uger desværre. Ligesom jeg gjorde nu ved at spise 3 kilo slik og 10 poser chips. Det så hvad jeg skal bruge en halv dag på at tabe det igen. Så hvis jeg gør det igen til sommer en måned, så kommer man altså ikke rigtig videre der. Ja, for eksempel, jeg går i de næste 4 måneder. Og ikke rigtigt, og så lykkes mig at tabe mig ned til 95 kilo igen. Og så er jeg tager på druk her til sommer og spiser og så. Og så tager jeg lige 3 kilo på en måned, så kan jeg starte gøre sådan det hele tiden jo. Så kan jeg altså blive ved sådan der, kommer min vægt altså aldrig ned. Så det ender med, at jeg nærmest skal på vand og brød. Ender med, at jeg skal lave vand og brød og tomater og gurk. Så har jeg ikke lyst til at lave sådan lige nu. Men nu må jeg skære mere og mere fra nu. Smør, remoulade og mayonnaise og skår fra. Og sodavand og sukker. Så slik og chips, og så alkohol, og øl og vin og spiritus, cigaretter og skål, og kaffe. Så jeg køber en kop kaffe en gang imellem.
sådan, og det vil jeg ikke gøre med det der slik der, for jeg kan ikke styre det der slik. Så det er et produkt, hvis jeg skal gå over og have det dårligt med min vægt og min krop og psykisk resten af livet, fordi jeg skal have en pose slik hver uge eller to poser slik. Ja. Så må jeg være med det, jeg må så spise en pizza en gang imellem eller så. Men jeg vil uploade det her. Så vil jeg videre der, jeg skal læse om Mercedes A-class. Men jeg er ikke færdig nu, jeg skal også tørre bordet af. Så jeg behøver selv ikke at gå og optage alt, hvad jeg går og laver i min lejlighed. Som er det eneste, der sker i mit liv, det er det her nu. Hvor jeg på min næse også, så skal jeg også have vasket hænder. Det er det eneste, der sker i mit liv. Det er det her lige nu. Så sker jo ikke rigtig noget. Jeg kan også bare lægge og lade være med bare lige at klo Netflix. Men det er som en dag, jeg er for lang til at bare lægge og sætte på Netflix hele dagen. Så det kan jeg ikke holde ud. Så. Lad os lige vaske hænder. Jeg har lige tømt 5 skrædeposer nu. Den her vil jeg være lidt fumet. Lige vent til der kommer noget mere i. Jeg skal lige vaske hænder. Jeg skal også tømme affald. Så jeg vil lige opnå det her. 2 danske, 2 engelske, så vil jeg læse videre der. Og Mercedes A-class. Is trænger til at blive klippet. Yes, jeg vil lige uploade det her. Så vil jeg læse videre. Ja, man kan få de her Mercedes A160. Det er så første generation her. Så anden generation. Nu sidder jeg scroller. Jamen, så kommer der så en anden generation. Der er et facelift i 2001-2004. Ved du hvad, der er 13 sider. Må jeg komme videre med det her. Nu er det til at tage her. Klokken er 2:30 nu.